Hejsa! I den her video, den her psykopat-dreng kører op ad en rampe, hvor han ødelægger løbehjulet. Og så bagefter er det min tur. Kom nu! Ej, det var tæt på. Carlo, kom her og tag den. Nu er det mig. Jeg vil se. Ja, Carlo, nu tager du den her, ikke? Ja, godt. Det var flot, Carlo. Her, her. Ja. Ja, okay. Kom så. Ja, okay. Ja, må jeg se. Det var bedre end mig.